Heide får lokket Miki Omer helt ud af målet, og så vender han lige 180 grader om sig selv og sætter pukken i nettet. 7-2 efter 17 minutter og 49 sekunder spil af tredje periode. Og med 30 sekunder tilbage. Begge hold reduceret med en enkelt spiller. En Rødovre sejr kan der absolut ikke pilles ved. 7-2 efter uafgjort 2-2 i første periode. Ja, så vandt Rødovre anden periode jo med 2-0 og har bragt sig foran. Yderligere i tredje periode, så stillingen var 7-2. 5 sekunder mangler der. Nu bliver der talt ned af publikum. Sejr til Rødovre på 7-2 over OB.